Ja, så ryk lidt. Tak. Det skal have sådan en stor røv. Ja. Ej, ikke slik. Nej. Åh, shit, det er dejligt. Det tænder. Nej, hold så. Okay, jeg så bare sådan en skriger, ikke? Jeg skal... Ja, det tænder. Ja, det gør du også, mand. Jeg falder ud over det. Og så er du forstået, hvad jeg falder ud over. Ja, det er okay. Jeg er sur på dig. Ej, se du der. Kom her, skat. Så tager vi en slapper. Vi tager lige en slapper. Så kan vi. Snæv. Har lige snævet. Må jeg se jeres tunger ramme hinanden? Nej, det er noget gammelt. Ja. Hvor er Victor? Victor? Ja, Stilo. Nej, han hedder Peter. Hvor er Peter? Hvor er Peter henne? Han lægger han på dig. Må jeg lige se jeres sidste snæv? Det var et kys. Ja, men vi snæver ikke offentligt. Nej, det har vi sagt. Okay, så bare lige pille hinanden i gutten. Okay, undskyld. Vi laver det første hjemme, når vi har pris over.